Yes. Vi sidder her så endnu en gang. Og det værste er, like, det er ikke engang sjovt længere. Jeg plejede at lave sådan, jeg lavede en joke med det sådan de første par gange, sådan, haha, okay, her sidder vi igen, fordi vi tabte. Og nu er det sådan lidt, kunne vi ikke lade være med det, måske? Det kunne være en idé. Chelsea tabte endnu en gang, så selvfølgelig er jeg nødt til lige at cash in en ekstra gang. Men spørg til side, jeg vil faktisk hellere have, at jeg ikke kan sidde og lave de her videoer, hvor jeg snakker negativt, og vi rent faktisk bare vinder en fucking kamp for en gang skyld. Det gør vi så. Det kommer ikke til at ske lige i forløbet, tror jeg faktisk. Vi er tabt til Spurs i Carabao-koppen og på straffespark, så ja, okay. Det er, hvad det er. Skal jeg være helt ærlig? Jeg hader at sige de her ting. Det er altid nederen at sige de her ting, efter man er røget ud, for så virker det bare som om, man er en dårlig taber. Men jeg vil sige, det er heldigvis kun Carabao-koppen, og skal jeg være helt ærlig, I couldn't give a fuck. Og hvis I tror, jeg siger det kun fordi vi røget ud, så se min podcast i sidste uge med JK. Der siger jeg præcis det samme, og der har vi ikke engang spillet den her kamp. Så don't worry. Og jeg tror også, Tobias, mange andre fans kan være enige med mig omkring det. Men det er ikke så meget det, vi taber i Carabao-koppen. Fordi hvis vi havde tabt sådan her til Burnley eller sådan noget, så havde jeg sagt, fuck it. Men det er det, vi gør det til Spurs. Uha. Det gør næs. Så yes, I kender proceduren selvfølgelig som altid, men inden vi går ikke sådan helt i gang med det, så er der lige et par ting, jeg lige skal adressere med jer hurtigt, fordi der er kommet nogle forslag til jer, der ser de her videoer her, hvor den ene af spørgsmålene, jeg får ofte, er, om jeg ikke kan tage highlights med og sidde og vise, mens jeg fortæller om kampen, og jo, hvis jeg kunne, så ville jeg gøre det, jeg ville ønske, jeg kunne gøre det. Problemet er bare, at der er noget, der hedder copyright, og hvis jeg bruger bare et enkelt lille sekund, altså bum, sådan der, så bliver videoen taget ned. Så det kan ikke, altså det kan på absolut ingen måde lade sig gøre, literally ikke lade sig gøre, så desværre. Den anden ting, jeg også får, det er, at jeg ikke kan give spillerne en karakter. Og det var faktisk en meget god idé. Det har jeg tænkt mig at gøre den her kamp her. Måske er det noget, jeg vil tørre op senere hen. Jeg gør det ikke den her gang. Men yes, lad os gå over kampen. Første halvleg starter ud, og jeg føler egentlig, at vi er okay godt i kontrol. Spurs har et par chancer. De har egentlig i hvert fald, hvor Mendy laver en redning, vores nye keeper, og så har de også en, hvor jeg tror, det er Fernandes, der kommer sådan lidt i en farlig position, men han kommer ikke rigtig til nogen afslutning, og udover det, så føler jeg egentlig, at vi har okay godt styr på kampen. Timo Werner scorer så også sit første mål i klubben efter cirka 20 minutter spil. 1-0, godt mål. Azpilicueta, der lige får bolden i fødderne, laver den køligste skudfinde. Reguilón, han glider sikkert stadigvæk til den tid nu. Jeg burde ikke lave jokes med Spurs-spillere, fordi vi tabte. Jeg burde bare faktisk bare holde min kæft. Men yes, Aspi sender altså Reguilón ud efter pølser, sender den ind til Werner, får den i fødderne og klasker den faktisk par ind. Stille og roligt, det er det, vi har købt ham for. Virkelig godt sparket ind. Dejligt, at han kommer i gang. Og så tænker jeg sådan, okay, fair nok. Han kom i gang, Werner, og vi får en 1-0, og vi ligner egentlig et hold, der sådan har forholdsvis godt styr på kampen, ikke? Det havde vi så indtil anden halvleg startede, hvor literally fra det første minut, allerede hele det første kvarter, sad jeg bare og tænkte, ja, Spurs scorer lige om lidt. Altså det er bare et spørgsmål om tid. Spurs sad på det hele, de var farlige. Det var ikke fordi, de kom sådan en eller anden bare sådan 100% chance, men de kom til afslutningerne, de havde mulighederne, noget som de ikke havde i samme grad i første halvleg, og det var derfor, jeg også bare tænkte, ja, det sker 100%. Det, der så er rigtig, rigtig irriterende, det er, at selvfølgelig, var Spurs klart det bedre at holde i anden halvleg, men vi havde eddermame også chancen for at lukke det. Vi har en chance med Hudson-Odoi, der får bolden på kanten af feltet. Han har to muligheder. Spark den ind, eller spil Tammy Abraham fuldstændig fri. Han vælger at gøre ingen af delene. Han vælger at sparke den 40 meter over mål. Det var ikke engang tæt på, og hvorfor han ikke bare spiller Tammy i dybden? Ja. Det kan jeg ikke svare på. Og så har vi en anden mulighed også, hvor Mason Mount får den. Vi er simpelthen i en 2-1 situation. Vi har Mount, vi har Tottenhams forsvarsspiller, jeg kan lige huske, hvad det var. Og så har vi Timo Werner på den anden side, hvor Mount skal bare lægge den mest simple aflevering i fødderne på Timo Werner. Og han vælger så at faktisk spille den direkte i fødderne på forsvarsspilleren. Så yes, vi havde muligheden for at lukke den. Vi tager dem overhovedet ikke, og det skal vi gøre. Vi skal virkelig lukke den. Jeg sad og sagde det. Hvis vi ikke lukker den her kamp snart, så lukker vi et mål ind til sidst. Og hey, det gjorde vi så. Vi lukker mål ind. Ikke Lamella scorer. Sejler faktisk bare igennem hele forsvaret. Lamella får den bagerst i feltet og sparker den ind 1-1. Og desværre fortjent, må man sige. Vi går så direkte straffespark, hvor det var mange gode straffespark faktisk. Jeg føler, det var meget sjældent, at nogle af målmændene faktisk valgte den rigtige side. Jeg elsker
at vores keeper Mendy vælger venstre side samtlige gange på nær det sidste Harry Kane's, hvor han faktisk kaster sig til højre. Og det er så der, at Harry Kane vælger at sparke til venstre. Det er selvfølgelig typisk. Sådan er det altid. Men fair play. God straffespark all around. På nær Mount. Rammer stolpen. Og vi taber kampen. Så yes, det var pisse frustrerende faktisk. Igen, det er bare Carabao-koppen. Og det gør jeg faktisk ikke det helt store, specielt ikke med det pakkede schema, der er, eller pakket, den pakkede, hvad kan man sige, kalender, egentlig alle hold har lige nu, så tror jeg faktisk, de fleste hold vil være fint tilfreds med at kunne få en lille pause, men det er stadigvæk bare måden, vi gør det på. Det er simpelthen for trist, også fordi at vi kommer fra to rigtig dårlige performances i ligaen, først mod Liverpool, og så bagefter mod forfærdelige performance mod West Brom, og det er virkelig sådan, man skal virkelig vise det efter, at vi rejser os, også selvom det bare er Carabao Cup, vi er nødt til at rejse os, og det formår vi simpelthen ikke i anden halvleg. Forfærdeligt. All around, og ja. Taber på straffe. Tillykke til Spurs. Fair play. Der er ikke så meget at komme efter der, men lad os bare hoppe straight ind i spiller gennemgangen, som jeg plejer at gøre selvfølgelig. Først og fremmest Mendy. Debut. Desværre ikke den by, han havde håbet på. Lukker et mål ind og tager ikke et eneste straffespark. Altså, at han ikke kan tage et eneste straffespark, det er, yeah, whatever. Det var ikke det, vi havde kørt ham for fuck's sake. Det er, hvad det er. Men han laver faktisk et par gode redninger. Hister her. Eller gode og gode. Altså, jeg tror, min standard er meget lav på grund af Kepa. Så hver gang, at Mendy literally bare redder en bold, der sidder midt på ham, så tænker jeg, yes, let's go. Bedste mål med en EU. Kom nu. Altså, jeg tror lidt, det der, den kommer fra. To be fair, nej, det var ikke de vildeste redninger, men det var fint at se. Og altså, han, noget, jeg virkelig var glad for, det var, hvor sikker han så ud. Okay, han så ikke sikker ud, når han kom ud, men han følte sig sikker nok til at gå ud. Jeg tror, det er det, jeg prøver at sige. Var sikker på, hver gang han gik ud, så var han bare, yes, jeg skal op til den bold, jeg skal op og have fat på den. Og det gjorde han. Fair play. Selvfølgelig skal han lige være lidt mere sikker. Der var en enkelt, hvor bolden røg igennem hænderne på ham. Men udover det, fedt at se, at han kom i gang. Og ja, det kan vist kun blive bedre herfra. Skal vi ikke blive enige om det? Lad os så videre til forsvaret, hvor jeg fik mange af mine ønsker opfyldt i dag faktisk, eller jeg siger i dag, fordi jeg optager lige efter kampen er blevet spillet. Videoen kommer selvfølgelig ud dagen efter, så hvis jeg kommer til at sige i dag, så ved I, hvad jeg mener. Men vi har Aspi på højre bak, perfekt. Chilwell på venstre bak, perfekt. Ikke så meget kommet efter, det er faktisk Aspilicueta og Ben Chilwell spiller virkelig, virkelig fint. Ikke så meget kommet efter der. Rutineret, og Ben Chilwell viser egentlig også lidt over for mig i hvert fald, at han måske bare er det rigtige valg at få ind på venstre bakken. Virkelig, virkelig, virkelig tilfreds med ham. Og som sagt også med Aspilicueta, der er ikke så meget kommet efter der. Så har vi Suma og Tomori. Hvor Tomori også var en af de spillere, jeg efterspurgte. Jeg gad rigtig godt at se mere til ham, fordi jeg føler faktisk, at han er nok den mest spændende spiller, vi har nede i forsvaret. Og jeg synes igen i dag, han viser gode tegn. Og noget af det, der faktisk trigger mig allermest, det er, at når vi sidder med sådan en performance der, hvor vi gav så mange chancer væk i perioder, så sidder jeg og tænker, hvad fanden er det, der gør det? Fordi jeg synes egentlig ikke, at man kan klandre hverken Sumar eller Tomori for at spille en dårlig kamp. Tværtimod, jeg synes faktisk, at begge to spiller fint. Så man sidder og tænker, hvad er det, der gør det? Og det er også derfor, jeg melder tilbage til pointen, jeg kom med i min sidste video med Frank Lampard. Det her med, jamen, hvornår begynder vi at egentlig give ham lidt skylden for det her? Fordi hvis du har to spillere, der kan levere en fornuftig performance, to forsvarsspillere, men stadigvæk føle, at du var sårbar defensiv, er det så fordi, at der er noget galt med organiseringen eller måden, vi spiller på? Fordi jeg har virkelig svært at se, hvad det skulle være. Helt ærligt. Jeg ved godt nok ikke, hvad vi gør der fremover, fordi det bliver jo ikke bedre. Altså, tydeligvis, ja, Ben Chilwell kom ind og rettede de fejl, der var fra Alonso, og Aspilicueta så fornuftigt ud på højre bakken, og selvfølgelig også, at hvis vi kunne få Thiago Silva lidt mere i gang osv., så skal det nok blive fint, men alligevel, hvis vi er så åbne hele tiden, så du kan have verdensbedste forsvar, men hvis du er åben hele tiden, hvad nytter det så? Så ja, den er svær for mig at vurdere, virkelig, virkelig svær, men sådan er det. Indskifter kommer jeg til bagerst, når jeg lige har gået hele holdopstillingen igennem. Men så på midtbanen har vi en Jorginho og Kovacic midtbane, defensiv midtbane, som jeg faktisk var fint tilfreds med at se, i hvert fald fra starten. For det var det, jeg efterspurgte sidst også, det her med, at når det kan til Kovacic, så har vi to spillere, der godt kan lide at komme frem i banen. Hvor Jorginho er den her regista, I ved. Han er den, der godt kan lide at stå tilbage og diktere spillet og altså have i hvert fald en større defensiv rolle end en offensiv. Og det synes jeg egentlig også, at fungerede okay i dag, men jeg ved ikke, om det er noget med dem.
at det er der, vi kigger på, at der er problemer med defensiven. Fordi det kan lige så godt være de to, der ikke kan, altså der giver for meget plads, så angrebsspillerne kan komme igennem der. Igen, skal jeg være helt ærlig, så er det ikke fordi, jeg har den største viden inden for fodboldanalyse, så jeg kan virkelig ikke bare ud fra at se en kamp fortælle jer, hvad fuck det er, der går galt. Der tror jeg ikke engang selv Lampard kan lige nu, hvilket er sindssygt trist. Men så har vi, men fandme, de to startede ind, og de gjorde det okay. Altså, ja, yeah. Igen, det er sådan en performance, jeg virkelig så tænker, ja, yeah, whatever, middelmådigt. Så har vi så vores, hvor hvis vi starter med, hvis vi kører egentlig hele vores fire forstår, man skal sige, det er Mason Mount, Timo Werner, så var det Giroud, og hvem fanden var det sidste? Det var Hudson-Odoi. Hudson-Odoi synes jeg faktisk gjorde sig fortjent til en startplads i dag, efter han kom ind og gjorde det fint mod West Brom. Jeg er faktisk glad for, at han fik chancen fra start i dag. Men Cho viser mig desværre i dag, hvorfor, han giver mig ret i min kritik af ham, basically. Hvorfor det er, at jeg er så meget efter ham, som jeg er. Han er bare for uslepen for mig. Altså, han har en mulighed, som sagt, hvor han bare skal spille Tammy Abraham helt fri, formår overhovedet ikke at gøre det. Og jeg føler, at sådan en som Cho er en, hvor du bare forventer, at nu skal han vise, nu skal han virkelig til at slå igennem. Og det kommer bare aldrig. Så ja, jeg er ikke tilfreds, desværre. Sådan er det. En spiller, jeg heller ikke er særlig tilfreds med, det er, well, det er andre årsager, det er Mason Mount. Jeg har altid sagt, at jeg skider lige Mason Mount, men i dag kan du godt se, hvorfor Frank Lampard insisterer på at blive med at spille ham. Det gør mig, altså, det gør mig ikke sur, men det gør mig pisse irriteret. Altså, fordi nu er det bare en joke, fordi jeg ved godt, at han får meget hate for sådan, det er Mount, der spiller hele tiden, fordi han er Lampards yndlingsspiller, whatever. Men seriøst, Mount spiller hele tiden. Giv ham nu en fucking pause. Det var så tydeligt, da han var færdig. Det var så tydeligt i anden halvleg. Han havde intet energi at give længere, Mount. Intet energi. Og Frank Lampard blev ved med at smide ham under bussen, ved bare at smide ham ind hele tiden. Og bare sige, ja, du spiller bare Mason. Giv ham nu en fucking pause, for fuck's sake. Altså, det irriterer mig faktisk. Fordi hvis vi havde haft en anden spiller, som Kai Havertz i dag, for eksempel, som kunne have givet os meget mere kreativitet, fordi Mason Mount basically bare var en zombie til sidst. Hvem ved, hvad der så kunne være sket? Igen, det er sådan nemt at sige, sådan og sådan, hvad nu hvis, det ved jeg godt selvfølgelig. Så det er jo ikke, fordi jeg siger, det ville have været anderledes, men jeg vil gerne have set det i hvert fald. Og så har vi så en Timo Werner, får sit første mål, men i anden halvleg er han igen bare anonym, fordi vi ved åbenbart stadigvæk ikke, hvor fuck vi skal spille ham henne. Altså, Jesus Christ. Og Giroud igen også. Får chancen fra start i dag, men han har ikke så meget at se til Giroud. Vi spillede slet ikke til hans styrker i dag, så ham kan jeg ikke klandre alt for meget. Så har vi jo de tre indskifter. Lad os starte fra den ende af. Emerson kommer ind i stedet for Chilwell, og et nok med, at han kommer ind i stedet for Chilwell, så kommer han også ind og viser os, hvorfor han nok ikke burde spille særlig ofte. Emerson, den venstre position der, han er jo egentlig ham, der ikke rigtig får dækket ordentligt op for Lamella ved 1-1-målet. Viste ikke særlig meget Emerson. Virkelig skuffende for ham, er helt ærligt. Det var ikke særlig tilfreds med. Jeg ved godt, at man måske skiftede Chilwell ud for at sige, okay, han kommer lige tilbage fra en skade, vi kan ikke give ham 90 fulde minutter endnu, men det håber jeg eddermame, at han begynder at få snart, fordi ellers så har vi problemer. Hvem kører vi? Hvem fanden skifter vi overhovedet ellers ind? Vi skifter Tammy Abraham ind, og ja, han kom ind meget sent i kampen. Burde have fået en friløber af Hudson-Odoi. Det får han så ikke. Jeg har ikke så meget at sige til Tammy Abraham. Han havde ikke så meget at vise, for at være helt ærlig. Og den sidste, vi skifter ind, det er N'Golo Kanté. Og Jesus fucking Christ, han er vild, Kanté. Igen i dag viser han bare, hvor vanvittig han er. Jeg gad så godt prøve at se den her midtbane 3 med ham, Jorginho og Kovacic igen. Bare lige for at se, hvordan det fungerer den her gang. Fordi jeg føler, at Kanté er, altså, han er, viser bare igen, hvorfor han er verdensklasse. Absolut en af de eneste spillere på vores hold, der fortjener den titel, verdensklasse. Han er fantastisk, Kanté. Han kommer ind, og han viser bare kæmpe overskud. Sindssyg spiller. Elsker N'Golo Kanté. Der er ikke noget at komme efter overhovedet. Men ja, det var simpelthen mine tanker om spillerne i dag. Igen, ikke karakterer den her gang. Måske der er noget, jeg gør i fremtiden, men altså, to be fair, hvis jeg skulle have givet karakter i dag, så ville det have ligesom at gå ind i Matrix, for det hele ville bare være 1'er og 0'er. Sindssygt skuffende performance endnu en gang, og jeg sidder virkelig lige nu som, jeg gik ind til sæsonen med, det var ikke fordi jeg forventede, at vi ville smadre alt, men jeg gik ind til sæsonen og tænkte, okay, mine forventninger er trods alt højere end sidste sæson.
Men forskellen er, at på det her tidspunkt sidste sæson, så havde jeg tænkt, så havde jeg havde virkelig gode følelser omkring holdet, og tænkte, ja, ja, vi er på rette vej. Nu sidder jeg og tænker, hvor fanden er vi på vej hen? Jeg må igen simpelthen være forfærdelig. Jeg hader det her. Jeg hader det her. Jeg aldrig ønskede, at jeg kom til den her situation. Det er selvfølgelig en chance, man tager, når man ansætter en tidligere legende som træner. Men man må simpelthen stille spørgsmålstegn til, om Lampard er den rette mand til jobbet. Igen, lad mig bare lige clarify lynhurtigt. Jeg har ikke Lampard out endnu. Overhovedet ikke. Altså, jeg er ikke engang tæt på. Men jeg vil sige, at hvis vi bevæger os en retning, og vi har Lampard herover, eller vi har Lampard out herover, vi har Lampard in herover, så ligger jeg nok sådan herover omkring lige nu, så vi bevæger os mod det. Det er ikke fordi jeg siger at det skal ske, og det er ikke fordi jeg føler at altså jeg føler at der skal meget til nu før jeg kommer derover, men jeg hælder mest til den side, den anden i hvert fald. Så er det i hvert fald sagt. Igen, ja, simpelthen bare mangel på gameplan. Vi ved ikke, hvad vores bedste holdopstilling er. Jeg ved godt, det er så Carabao Cup i dag, og vi har stadigvæk mange spillere, der ikke er kommet ind endnu. Ben Chilwell er først lige kommet i gang. Thiago Silva er først lige kommet tilbage også. Og vi har andre spillere, som nu selvfølgelig Mendy lige kommet i gang også. Vi har stadigvæk Pulisic, på, hvad hedder det, som er skadet. Vi har stadigvæk Ziyech, som er skadet også. Så, altså, ja, der er spillere, der kommer ind endnu, men hvad nytter det til den tid, hvis vi alligevel ikke ved, hvad fuck vi skal gøre med hele vores hold. Og igen, Timo Werner er vigtigt, han får scoret i dag, men igen ligner han bare en spiller, hvor Frank Lampard bare ikke aner, hvad vi skal gøre med ham. Og det er virkelig trist, men man må selvfølgelig stille spørgsmålstegn til Timo Werner, eller til Timo Werner, ikke til Timo Werner, til Frank Lampard. Hans taktikker, hvis der overhovedet er en plan B, er der heller ikke rigtig nogen af, virker det til. Det virker til, at hvis vi ikke rigtig kommer ud og eksekverer den gameplan, der er lagt fra starten, så har vi svært ved at være adapt til det. Og ikke nok med det, altså at vi kan gå til halvleg med en føring, 1-0-føring på Spurs stadion. Det er jo bare det, du går ind og siger, prøv at drenge, skide fin performance første halvleg, lad os bare køre den stille og roligt hjem. Og i stedet for, så bruger vi hele første halvdel af anden halvleg på, og faktisk bare sige til Spurs, hey, her er vores mål. Skor et mål, hvis vi har lyst. Altså, for fuck's sake. Så ja, endnu en gang, bare trist. Sindssygt skuffende. Og igen, vi er nødt til at give Lampard tid her, men lige nu viser han bare ikke nok til, at man har lyst til at sige, at han skal have lang tid endnu. Det er forfærdeligt, jeg skal sidde og sige det her, men sådan er det. Jeg ved også godt, det selvfølgelig er det også bare, fordi det er lige efter kampen, så emotionerne sidder måske lidt ekstra ude på tøjet, og man er lidt mere hård. Men det er sgu sådan, jeg føler lige nu. Skuffende, pisse skuffende. Og det er første gang i rigtig lang tid, jeg har siddet med den her følelse som Chelsea-fan, og virkelig følt, at vi er på vej i et helt, helt, helt forkert spor. Så ja, det var det for den her video her, og jeg er faktisk pisse ked af, at det bliver sådan, det er sådan lidt, ja, jeg føler sgu egentlig, det er lidt negativt, og jeg sidder altså, jeg er ikke rigtig sådan, altså, jeg prøver at smile lidt, men inderst inden er jeg bare lidt, jeg er bare lidt træt af det hele lige nu. Pisse irriterende situation, men forhåbentlig vender det snart. I hvert fald så var det det for den her video her. Jeg håber igen, I har nyt at se mig sætte nogle ord på kampen. For jer, der er Chelsea-fans, kan det måske være det rart at høre andre sidde og dele de samme forfærdelige oplevelser med jer. Og for jer, der ikke er Chelsea-fans, er det sikkert ligesom at se Arsenal-fan-tv, hver gang de tabte den kamp. Det var bare sådan, yes, nu skal vi ind og se nogle Arsenal-fans sidde og tude over, at de har tabt endnu en gang. Og det er sådan, ja, jeg føler mig lidt som den danske Chelsea-fan-tv lige nu. Men det var altså det for den her video her igen. Ja, forhåbentlig vender skuden snart. Det er der kun tiden, der kan svare på det. Så ja, udover det er der så gerne at sige en tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I har nyt videoen, så glem endelig ikke at gå ned og smide like på den. Subscribe, så vi ser mere. Og vi ses.